Og det er jo ikke perfekt at være alene. Det er jo ikke det. Det er jo, men det er jo også svært. Jeg har prøvet sådan noget. Er der nogen, der har prøvet speed dating? I skal ikke svare, fordi jeg vil kun høre mig selv snakke. Det er bare sådan noget, man skal, når man laver stand-up. Er der nogen, som har... Nå, det har jeg! Men jeg har prøvet, hvad snakker vi om? Speed dating. Det er jo noget åndssvindet. Det skal man ikke gøre. Det er virkelig en mærkelig måde at møde. Altså, jeg kommer der god tid, pæn i tøjet, og står og snakker lidt med de andre fyre og sådan noget. Man får en god plads i køen, og så skal vi til i gang, og så skal man tage tøjet af. Og så kommer... Jamen, så kommer pigen jo, ikke? Og det er jo utrolig kort tid, man har sammen. Altså, det er jo... Man når jo lige, om, hvad laver du så ellers? Og jeg har taget nogle blomster med, kan jeg bare lægge dem her? Og, sådan. Og så skal man komme, og så er det den næste, ikke? Og man prøver lige at nå at skrive telefonnummeret i sæden på maven af hende. Jamen, der kan opstå mange akavede situationer, altså. Synes jeg. Også hvis man har været sammen med en pige, og hun så har glemt noget hjemme hos en. Den der situation, når man skal aflevere det tilbage. Specielt hvis hun siger, at det ikke er hendes. Så står hun der og siger, hvad er det? Og jeg siger, det er en gave. Jeg tænkte, du godt kunne bruge et nyt sygesikringsbevis. Fra Randy Carlsen. Jeg ved fandme heller ikke, hvad det sygesikringsbevis lavede hjemme hos mig. Der var vel en eller anden, der skulle dokumentere, at hun var 15. Jeg ved det ikke. Nej, det er ikke sådan. Jeg er da meget mere til ældre kvinder. Men de er bare svære at score. Fordi så skal man snakke voksensnak og sådan noget. Hvad spankulerer du også i friværdi?